Hej så alle sammen, og velkommen tilbage til endnu en lastbil-vlog. Jeg er stadigvæk i Bruxelles, der hvor vi også sluttede i sidste uge. Og jeg er faktisk på vej over for at hente en sættevogn. En sættevogn, der skal til Hamburg, og den skulle vist gerne indeholde nogle IPC-tanke. Og til jer, der ikke rigtig ved, hvad det er, det er jo de her tanke, som man blandt andet har gødning og sådan noget i, altså gift. Jeg har været inde og hente fragtpapirerne, og nu skal vi så lige over og hente selve sættevognen. Den står lige herovre. I øvrigt, den bygning der er over for det her sted, hvor jeg er lige nu. Jeg har prøvet at undersøge, hvad det er for en, altså den der bygning, du sætter over. Ej, prøv at se, der er kirken. Men jeg kan ikke rigtig lige finde ud af, hvad det er. Jeg troede måske, det var noget banegårdshalløj eller et eller andet, for det kunne godt ligne sådan en banegård, men det er det ikke. Så hvis der er nogen, der har kendskab til... til Bruxelles, så hører jeg da meget gerne fra jer, hvad det er for en bygning, man kan se herude lige ved udkørselen. Fordi spændende ser det der ud, men jeg kan ikke rigtig lige dreje, hvad det er. Men den der, det er i hvert fald den kirke, vi også nævnte i sidste uge. Så det er jo meget fint. Men turen går til Hamburg, og planen var jo ellers, at jeg gerne ville have været tilbage mod Italien. Men det kunne jeg simpelthen ikke komme. Der var overhovedet ikke nogen tur, der gik til Italien. Så tænkte jeg, Hamburg? Ej, det kan jeg jo tro, det der. Ej! Det er, hvad der sker, når man tager den for såkaldt taxagul. At de så kunne se, at jeg kørte over for gul, mens jeg holdt der, det ved jeg ikke lige, hvordan de kunne lade sig gøre, men ja. Sikkert er en måde at starte den her tur på. Lad os da ikke håbe, at det bliver... vi bremser lige her, vi skal ikke risikere noget som helst. Lad os da ikke håbe, at det bliver en... Hvad skal vi sige? En retningslinje for, hvordan den her tur den bliver, fordi selvom turen fra Hamburg til Bruxelles ikke burde være særlig lang, så skal det godt ende med, at det bliver lang. Den bliver lang, hvis det her det fortsætter. Det var godt nok hurtigt, vi fik vores første bøde. Men ja, planen var jo egentlig, at jeg gerne ville have været tilbage mod Italien, men det kunne jeg ikke komme. Og så... galt det om at komme hen et spændende sted hen, og mange af stederne, der var mulighed for at komme hen, der havde jeg været før. Og så var der mulighed for at komme tilbage til Danmark, op til Odense og sådan noget, men det synes jeg ikke rigtig lige er magtet. Så derfor så tænkte jeg, Hamburg, det er en stor by, der må være et eller andet spændende, vi så kan komme til at køre med. Der er blandt andet containerhavnen og sådan noget, og der har jeg en lille idé om, at lige meget hvad, så næste gang, der skal vi ned til containerhavnen. Og så kører derfra. Prøv at se, der er den der skulptur, jeg også snakkede om sidste gang. Den er lige der. Så vi kommer et stykke videre, og jeg må jo bare sige, at jeg har åbenbart glemt at holde øje med min GPS, så den her tur, den går rimelig godt. Vi er simpelthen kommet ned til Europort, altså den her havn lige ude for Rotterdam. Det er jo også en stor containerhavn og sådan noget, men det var jo ikke lige her, vi skulle hen. Så jeg må lige nøjes med at kigge meget godt på min GPS næste gang, men jeg synes, det er en bøde, og så er vi også ovenikøbet kørt forkert. Jeg tænker umiddelbart, at jeg skulle være blevet hjemme i min seng, i stedet for at køre ud og... lad os sige, jeg kan ikke blive hjemme i min seng. Jeg tænker umiddelbart, at jeg skulle have blevet om i kabinen, i stedet for at ud og køre lastbil, fordi det går da ved Gud ikke særlig godt. Så nu tager vi lige en lille rundtur her, og så...
kører vi så tilbage til, jeg tror ikke engang, jeg skulle ind til Rotterdam. Jeg skulle, er det Amsterdam, jeg skulle ind igennem? Altså sådan, køre ind igennem, eller lige udkanten af Amsterdam. Det tror jeg faktisk, det er. Så, nej, åh. Er vi enige om, han blinkede? Jeg er 100 på, han blinkede, han skulle dreje, og så ville han at køre ind. Det er bare ikke min dag, det her. Det må vi nok have lov til at sige. Man skulle næsten tro, det var tilbage, jeg var tilbage i Scania. Så dårligt, som det går. Men ja. Nu er vi kommet ind under en tunnel, og jeg skal lige se, om fordi der går ikke så lang tid, inden jeg lige skal hvile, og det gjorde der så faktisk lidt alligevel. Så, men jeg skal lige holde lidt øje med det, fordi med, sådan som min dag går, så tænker jeg umiddelbart, at hellere hvile for tidligt, end for sent. Fordi det her, det er godt nok op ad, det er godt nok op ad bakke, synes jeg godt nok. Det er nok min Tycho Brahes dag, som man siger. Men så er der nogen, der siger, at det kan jo ikke blive lige godt hver gang, jo, så det er jo... Ja, det er jo sådan set rigtigt nok, men ja, det bliver spændende at komme til Hamburg, fordi at, som nævnt, jeg har en idé om, at lige meget hvad, så kommer vi til at skære ned på containerhavnen, og så se, hvor turen fører os hen næste gang, selvom jeg vil godt afvise, vi skal ikke op nordpå igen, og vi skal heller ikke til England. Det bliver sådan noget med, at hvis vi kan få en tur til Østeuropa, Frankrig, ja, også Schweiz og Østrig, og sådan noget. Altså et eller andet, der kan føre os tættere på Italien, så tænker jeg, at det er det, vi går efter. Sådan, så vi kan komme tilbage til Italien og se, hvordan Monica, hun har det. Selvom hun får godt nok kørt nogle penge ind. Det er også godt, når hendes chef sådan, er mindre heldig med de ting, han render og laver. Specielt i dag, må man nok have lov til at sige. Men ja, jeg tænker, at vi har lagt bag ved den her lastbil nok, så nu prøver vi at lave en overhaling, selvom det bliver jo sådan en såkaldt elefantoverhaling, fordi han gassede da godt nok lige op dengang, at jeg kom ud på siden af ham. Det synes jeg da godt nok lige var grov nok, men det, og det er ikke engang en Scania, så det er jo ellers kun en Scania-chauffør, man forventer sådan nogle, bissede tricks af, men det ser ud som om, jeg kommer... at det lykkes mig at komme forbi, selvom det tager der noget tid, og det ender da også med, at dem bagved, de kan nå at blive noget sure. Jeg er ikke forbi ham endnu, nu er jeg på siden af ham. Ja, det var da lige godt grov, at det skulle tage så lang tid. Så nu er vi vist ved at være... Nu begynder der at hjælpe på det, så kan vi vist godt lige... vi må nok heller lige vente lige lidt. Så kan vi vist godt begynde at dreje... Ej, så kommer der en anden lastbil. Ej, nej, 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 nej. Altså, vi kunne jo lave en konvoj, hvis vi gad, men altså, sådan som min dag, den har været, så har jeg ikke rigtig lyst til at køre så tæt på andre lastbiler. Det er jeg nok nødt til at, det er jeg nok nødt til at erkende. Det var ellers også en fin tankbil, der. Det kunne jeg måske også godt tænke mig at prøve at køre noget mere af, det her med at køre med tanker og sådan noget, fordi det har jeg jo egentlig ikke rigtig gjort sådan helt vildt meget i. Jeg er ikke så stor en tank. Jeg synes, dem jeg plejer at køre med, de plejer at være noget mindre. Og det er lang tid siden vi har kørt. Det er godt, at vi skulle prøve at se, om vi skal ud og køre med sådan en i en nær fremtid. Ja, og der er jo sådan en lastbil mere, så skal vi ikke bare lige blive herude i overhalingsbordet. Det går da heldigvis hurtigt med at komme forbi ham. Det var vist en DAF eller en Iveco. Det var jo ikke en Scania. Så er den også holdt stille. Ja. Men jeg begynder at overveje, om ikke jeg snart skal finde et eller andet sted, hvor jeg kan sove, fordi jeg tænker, måske det vil være en god idé, inden at det ender helt galt med hensyn til køre-hvile-tider og sådan nogle ting. Sådan der, skal jeg dreje ned? Ej, det var ikke sikkert, jeg skulle dreje. Det var det så alligevel. Sild, man så også. Det er jo så anden gang i dag, vi kører forkert. Det er... Nej, det er bare ikke min dag, der har det, må man nu nok have lov til at sige. Jeg har jo været hjemme, eller været væk hjemmefra i noget tid, det er derfor, jeg utrolig gerne vil til Italien. Det kunne godt være, hvor end vi kommer hen, når vi skal til Hamburg, så kunne det være, at jeg bare skulle tage derfra, og så køre direkte hjem til Rom uden last. Det kan vi jo lige se på, om det var noget, vi skulle gøre. Men ja, heldigvis, så kan man se over på GPS'en, at det ser ikke ud som om, at
den her vej, den er ret meget længere end, end den tur, jeg skulle have været. Så stor en katastrofe var det måske heller ikke, og det kan jo være, det ender med at være lige blive en god idé, fordi at det kan være, at det er nemmere at finde et sted at sove på den her vej, end det er på den vej, de ville have mig ud på. Sådan som jeg lige kan se det på GPS'en, det står jo meget, meget småt derover, men så tænker jeg faktisk, at de ville gerne have haft mig højre om Osterbryg, mens jeg kørte venstre om Osterbryg. Så det må jo være sådan et sted, hvor man lige kan komme rundt om. Og så længe skaden ikke er større, så er det jo sådan set egentlig fint nok. Men det ville jo selvfølgelig være rart nok, hvis man lige kunne finde et cafeteria eller andet, sådan, så jeg kunne ind og få noget at spise og få mig noget søvn. Og så tænker jeg egentlig også, at det er ved at være tid til, jeg skal have fyldt tanken. Så sådan en tank, sådan, ja, så skal vi nok ud på motorvejen, men det kommer vi nok også rimelig hurtigt ud på motorvejen, og så finde sådan et cafeteria med tank og det hele, sådan, så vi lige kan komme ind og få fyldt noget saft på Volvoen. Så har jeg kørt i nogle flere timer, og det er ved at være op over med den der køre-hvile-tid. Jeg er ikke kommet op over endnu, men det begynder at hjælpe, men hvad står der på skiltet heroppe? Uha, der står heldigvis, vi kan komme herind, og så vi kan i hvert fald få tanket. Umiddelbart ser det ikke ud til, at der er der er jo sådan nogle små logoer på GPS'en, med hensyn til sådan, at man kan se, hvad man kan gøre. Og over på den anden side, så er det ud, som om man kunne sove. Jeg ved, der går nok ikke lige... der må være en resteplads. Der må være et eller andet sted, man kan sove. Der er en tankstation, der er cafeteria, og så burde der delt op være et sted, hvor man kan holde og sove. Men nu får vi lige fyldt noget diesel på tanken her, sådan så vi kan komme... vi kunne nok godt være noget hele vejen til Hamborg, men vi skulle også gerne kunne komme videre fra Hamborg og sådan nogle ting. Og nu er vi her alligevel, så kan vi lige så godt slå flere fluer med et smæk. Men ja... Jeg er spændt på at se, hvad morgendagen byder på, fordi jeg synes godt nok, i dag har været meget, meget uheldig. Så, men nu må vi så lige trille afsted, og så... det ser ud som om, at der er sovepladser herovre. Det var det ellers godt. Så skal jeg lige ind og have en ostemad, og så i seng, og så over og have en ostemad til morgenmad og sådan noget. Jeg er jo rigtig glad for ostemad, ved jeg jo nok, så det er jo ikke så dårligt. Vi skal dreje ind her, fordi hvis vi fortsætter ud, så kommer vi ud på motorvejen igen. Og det har vi ikke lige nogen intention om lige nu i hvert fald. Sådan der, vi tager bare lige den første og den bedste. Så holder vi lige her. Og men så vil jeg hoppe om bagved og vender tilbage i morgen tidlig. Ja, men så fik jeg spist ostemad og alt det der. Og hvilet mig, så nu er jeg frisk. Og så satser vi på, at den her dag den bliver noget bedre end, den dag vi havde i år, der var ret uheldig. Men ja, vi er jo... Jeg ved ikke, om vi er vi i midten af Tyskland, og så skal vi op til Hamborg, der er jo næsten op i toppen. Så jeg tænker bare, at nu kører vi lige ud på motorvejen, og så kommer der en masse motorvejskørsel, så jeg tænker bare, at vi lige tager en lille timelapse af, at jeg kører ud på motorvejen. Og så må vi se, hvornår vi begynder at nærme os Hamborg. Ja, tysk geografi kan jeg heller ikke finde ud af, fordi vi var åbenbart tættere på Hamburg som så, og vi skulle have været dernede. Men det kan vi simpelthen ikke, så nu bliver det spændende at se, hvor stor en omvej de sender os ud på. Ja, det var da noget af en omvej. Men den her gang, der er det vist alvorligt, fordi der holdt jo, altså helikopteren, den holdt jo op på motorvejstilkørselen og alt sådan noget. Så der må vi nok sige, at det lykkedes da, selvom vi var da lige hen og skrab kanten. Amen. Kan I beslutte jer for, om I vil holde stille, eller om I vil køre og alt muligt? Altså, det er ikke godt nok. Nej, det er bare ikke min dag, det her. Nå, men lad os da lige se her. Prøv lige at se. Nu laver vi altså lige den frække her. Nu laver vi lige den rigtig frække. Jeg ved godt, vi holder os spærre vejen nu, men vi laver den rigtig frække, fordi hvis vi nu drejer rundt her,
så kommer vi ned på det stykke vej, vi skulle være nede på. Og i og med, at de holdt op på motorvejs tilkørslen, så kommer det ikke til at blive noget problem for os nu. Ja, der var vi lige snaget i. Der snod vi lige, selvom det er selvfølgelig ikke optimalt. Der er, det er jo godt, jeg tænker, det er jo godt, politiet de var optaget derop. Sådan til de ikke så den manøvre, fordi så kan det godt ske, at jeg har fået en bøde til. Men ja, så er vi på rette spor igen, og det betyder så, at turen er blevet noget kortere. Og det betyder så også, at jeg regner med, at vi får det her stykke vej. Temmelig meget for os selv. Men der er selvfølgelig, der kommer nogen bagfra, det kan selvfølgelig. Det kan der jo selvfølgelig altid gøre, men nu må vi lige se. Ja, det gør der så også. Men jeg tænker ikke umiddelbart, at vi bliver overrendt af andre trafikanter. Nå. Men så er vi kommet til Hamburg, så bliver det spændende at se, hvor vi skal aflevere det her henne. Fordi Hamburg, det er jo en utrolig stor by, og det er en utrolig stor by, når man tænker på fragt og sådan noget. Fordi man har jo den store containerhavn, som vi skal ned og besøge. Næste gang i hvert fald. Og der kunne vi jo bare lige se, at der kom et stort containerskib og den slags. Så der er jo rigtig meget af Europas fragt og sådan noget, der går igennem Hamburg. Det er ligesom, at der er en kæmpe stor del af flytrafikken, der går igennem Frankfurt og sådan nogle ting. Der har man jo de her sådan, knudepunkter. Rotterdam er selvfølgelig også en stor knudepunkt med hensyn til fragt og så videre. Men ja, det er faktisk interessant at se, hvor vi skal hen. Her i Hamburg, og der er vist nok også noget med, at der ligger steder, fragtcentraler og sådan noget på begge steder af floden. Jeg ved ikke om, er det Rhinen? Det ved jeg faktisk ikke engang om det er, men derfor så kan det faktisk ikke ende med, at vi bliver, skal vi over den der store bro der? Den kan jeg ikke erindre, jeg har været over før, men jeg var godt klar over, at der var fragtcentraler på begge sider af broen. Det er så ikke containerhavnen, fordi den er derovre, kunne man sige. Ja, nu skal jeg lige passe på, at jeg ikke lige bliver betaget af alt det her, men ja, det bliver da spændende. Så kom jeg over broen og begyndte at nærme mig lidt der, hvor vi skal hen. Jeg ved ikke, det kunne også godt ligne en... Er det en færgehavn? Eller er det bare en mindre DFH? Det kunne jo godt være en underafdeling af DFDS jo. Sådan så det er en noget slags færgeværk, fordi det er ikke den helt store containerhavn i hvert fald. Det var, den kunne vi jo se dengang vi kørte over broen. Nå, men de vil rigtig gerne bare lige have, at ja, skal vi lige holde og vente på dig? Eller holder du og venter på mig? Der er godt og grundigt aktivt. Men jeg ved ikke, det her det er måske bare en lille fragthavn, eller hvad man skal kalde det. Nå, nu er han i gang igen. Ham deroppe i kranen. Det er jo noget, så sådan en frygtelig fin kran. Sådan en har jeg jo set en. Min gode ven, entreprenøren, han har kørt mig sådan en gang, jeg er rimelig sikker på. Han laver jo videoer. Han er så bare... Han kan godt lide Scania, det er jo så... men ingen folk er jo perfekte, det er vi jo nødt til at erkende. Så en lille der, jeg vil gerne lige have den her trailer til at stå her, og så skulle jeg bare lige ind og hente mine penge. Og så tænker jeg, at vi kører over og parkerer over ved containerhavnen. Fordi hvis vi kører over og parkerer over ved containerhavnen, så er vi rimelig godt klar til at kan tage en tur. Derfra næste gang. Jeg ved ikke, jeg har jo hørt lidt om, fordi at der er jo en masse skidt og kale, der vil lave alt muligt, man ikke skal lave. Det hørte man blandt andet også ude ved Aarhus Havn. Men derfor så er der en del havne her på det seneste, der har indført et kæmpe... Nej, der kommer et tog. Der har indført et kæmpestort sikkerhedstjek. Og jeg ved ikke, om det er noget til Hamburg endnu, men hvis det har det, så kan det godt ske, at vi lige skal ind og have bestilt. Ja, så kan det godt være, at det lige kommer til at tage noget tid med de papirer, der lige skal blive i orden og sådan nogle ting. Men det må vi se til. Så kommer vi op på broen igen, så kan vi lige komme til at kigge over til... Ej, prøv at se. Der ligger der et kæmpe stort krydstogtskib. Vil jeg jo kalde det. Det kan godt være, det er en færge, men så er det godt nok en forvokset færge, eller... Ej, det må være et krydstogtskib.
Jeg ved ikke, hvor sådan nogle de sejler hen, om de sejler... Jo, de må jo sejle op af floden. Jeg er næsten sikker på, den der hedder Rhinen. Men det kan godt, hvis jeg tager fejl, så må I jo lige rette mig. Sådan der, men men ja, der er containerhavnen, og det er så der, vi skal ned, og så må vi se, om vi kan få noget at køre med til, til næste uges vlog. Så er vi noget, så er vi noget herned. Ej, prøv lige at se, hvor stort det er. Det er godt nok, det er godt nok meget stort. Og hvis I nu synes, jeg bliver lidt stille, lige pludselig lidt stille, så er det simpelthen lige fordi, at jeg lige, det kan I så ikke lige se, fordi jeg har jo kameraet til at sidde i panden. Jeg er lige ved at slå det her med, jeg er lige ved at slå det her med, det er Elben, det er selvfølgelig Elben, det vi lige har kørt over. Ja, det er, jeg tænkte, jeg kunne ikke, jeg kunne simpelthen ikke, jeg kunne ikke lade være med det der med, eller jeg kunne ikke sidde og lyve for jer, hvis det var, så det er Elben, ikke Rhinen. Den er et andet sted, som jeg så ikke lige ved, hvor er, men det er Elben, vi lige har kørt over. Det er selvfølgelig den flod, der er her i Hamburg, og det kan godt være, at krydstogtskibene, de sejler op ad det. Så jeg beklager for den forkerte fakta, men den har vi lige fået rettet op på. Jeg skulle måske lige fokusere på, hvor jeg kører. Men ja, så er vi kommet herhen, og der er simpelthen, der er containerhavnen, og så er der RT-lok. Ja, og der er simpelthen... Det der, det er simpelthen det der sikkerhedstjek. Så jeg kører lige herover og holder på parkeringspladsen. Og så må jeg lige forklare alle det der papirarbejde og sådan noget til næste uges vlog. Så jeg vil gerne sige tusind tak, fordi I så med. Og jeg håber, vi ses med igen i næste uge.